bæredygtighed er jo mange ting, og i byggeri, der er det vigtigt, at vi får indbygget noget, som giver mening, men altså også som brugerne kan spejle sig i. Jeg hedder René Bo Amini, og jeg er kvalitets- og miljøchef ved CJAS i Fredericia. Vi har nogle værdier, som gerne skal afspejle sig den måde, som vi agerer i hverdagen. Og den ordentlighed og ansvarlighed, som der ligger i bæredygtighed, er også en meget naturlig del af det at være en CJ-medarbejder. Både internt for os som kolleger, men altså også over for bygherren, og det han eller hun kan forvente af vores gørne laden ude på byggepladserne på deres vegne. Så det stikker dybt, og det rager til tider også lidt højt, men det skal gerne gennemsyre det hele.